guys, and welcome to the Navi Jojo. Each day vi har rigtig lege lidt med hans liv, fordi der er mega mange, der har spurgt ind til hans livvideo. Og hvis I kan høre lidt mere om, så er det bare lige min lille søster, der lige låner min iPad. Og så YouTube. Og der er altså en ting, jeg mega meget elsker at gøre med din. Og det er sådan det her. Og vi skal på skiferie, og de laver mig bare mega meget. Så ja. Nogle gange så går det en lille bitte smule galt. Og jeg vil lige tage en mini-klump og bare lige prøve at lave en boble. Sådan der. Så vi har det her lille bitte stykke. Så ja. Ja, men jeg tror ikke, jeg kan finde ud af det. Ej, jeg kan ikke finde ud af at lave en boble. Jeg kan bare mega, mega meget godt lide at lege med deres lim. Så ja. Yep. Sådan, jeg skal lige hurtigt mixe det hele sådan sammen, og på den måde kan jeg lige lave en rings med mit smil. Og jeg håber, at I kan se farver, eller nej, stregerne, så ja. Tak fordi I så med i den her video, og håber I smider et rigtig godt like, og abonner og subscribe. Skriv lige noget i kommentaren, om I også kan lide at gøre sådan her. Og jeg håber altså, at I kan høre den sige klik. Mine.